Jeg tror snart det her det er en fail RP server. Det er allerede blevet til en fail aften server der. En god Det er idé. totalt fail aften. Og når det er spørgsmål om helikopter, skal vi bare alle sammen væk. Okay, nu skal I fandme høre noget godt musik. Ja. Jeg spiste noget pasta, som jeg kunne mærke var hårdt, ikke også? Og så fik jeg... Okay, nogen af lige kan købe sådan en hjertestarter, så lige komme ned og revive mig, Daniel. Ja, jeg skal også lives op. Jeg gider ikke at vente på den der medic, den tager 100 år. Attack boat! Sluk det lortet, sluk det! Ikke igen. Sluk det musik, jeg har lige fanget ham. Jeg har lige fanget Jannik. Ja, sådan, Arnold. Stop det! Agnes! User disconnected from your channel. Hallo, dreng, jeg fangede ham. Fuck, hvor fedt, mand. Skyld jer med den der mur og hjælp mig, jeg render. Put ham op. Medicen kommer nu. User joined your channel. Please ikke sige, at civilen redder først. Så bliver jeg sat med sur. Fuck, hvor en dum, han skal redde politiet først. For helvede. Hallo, jeg skulle da levende. Du skal sgu da ikke heale en civil op med en pistol. Okay, det var fandme dig alligevel, Daniel. Daniel, kan du så ikke lige tage mig også? Hallo? Du? Ja, heal mig op med... Nej, hvad? Nej, dreng, der står en til, der står en. Han står bag hegn. Han står bag det blå hegn. Nej, nu står... Den lorten. Hvordan, Daniel? Jeg får den medic, der fyrede. Han har jo virkelig skrevet. Er der ikke... Ej. Ja, og så lige tage mig bagefter. Hvor er han hen? Tag mig først, tag mig. Nej, Jeg er lige nu. Jeg er lige nu. Hallo, hvor er han hen, så jeg også skal skyde? Dreng, jeg skal lige høre, fik I den anden? Ja. Wow. Ej, nu nede, disconnected de der to der, som vi lige er blevet skudt af. Lige gå ud nu. Og jeg Gider er ikke så- mere. De rage quittet. Vi. Hallo, alle tre fejler bliver de lige rage quittet. Hallo, deres monster i Shuvi, den er sgu da her. Skal vi ikke tage den som gidsel? Hallo, kan I ikke lige hele mig? Jeg ligger bare og venter. Hallo, kom med nogle lockpicks. Hvor ligger Hallo, kom med nogle Jeg lockpicks. ligger lige her. Daniel, han vil svære at redde mig. Hallo. Kom så. Hallo, dreng. Og så tager vi den der civile bagefter. Han skal have en stor Nej, jeg blev dræbt. Hallo, jeg blev dræbt. Rip. Ej. Kom og lev mig op. De der missiler der, hvad skal der lige ske for det? Hallo, bare tag det roligt. Hans Ja, våben, kom det op, skader. Man skal have 3 skud fra hans sker våben. der? Hvad sker der? Vi bliver skudt. Ja, så langt er jeg med. Hvad er det for nogle bange, jeg kører? Sådan nogle... Hvad er det for nogle eksplosioner? Hvad er det? Jeg er hacker. Så kommer jeg og tager mit våben. Nu, tror jeg. Jeg er en hack. Jeg er hacker, og nu kommer de der lige har skudt os. Fuck det nederen. Vi bliver skudt efter herovre. Så hvis det var en lorteaften her, nu når Martin er væk, hvad Ja. sker der, mand? Den er sgu da mega god. Ej. Så siger vi Jo, det, mand. vi får lov til at skyde fail RP'ers. Jamen, det er- jeg har ikke haft det. Kan jeg ikke få en stink? Bare sådan lige hurtigt. Nej. Bare pluk folk. Hvor er de henne? Hvor er de henne? Jeg kommer nu. Og der er ingen, der tænker Ja, på jeg mig. synes lige... Hvor er de? Jeg ser ham. Han er om bag hegnet,
Han er lige der, han er lige der. Er lige rundt om. Hvor er han? Han er lige derinde. Han løb herind. Han løber ovenpå eller sådan noget. Skyd for fanden, skyd. Jeg kan ikke finde ham. Hvor fanden er han henne, mand? Ja, han løb op her. Jeg så ham sgu. Jeg ved det. Følg mig, følg mig. Han gemmer sig nu. Følg mig. Der bliver skudt der, der bliver skudt der. Shit. Jeg er lige død, når jeg rundt om hjørnet. Er han lige rundt om hjørnet, eller? Ja, der hvor jeg ligger, lige rundt om hjørnet, han. Lige der, lige rundt om hjørnet, der. Nej, for helvede! Fuck! Ja! Sådan, Arnold! Skynd dig at lægge ham i håndjern. Jeg lægger hånden for dig. Ja, sådan, Arnold! Ah, der blev skudt, der er en civil, der har taget mit våben. Civil, der har taget mit fucking våben. Og skudt Ole Eriksen. Eksplosioner, mand. Kæft, de skyder sgu. Ja. Hvad skal der ske, mand? Ja, gør det. Vi skal have ordnet et eller andet. Det her, det bliver snart til en wasteland server. Ja, Kæft, den der terror, mand. det er allerede en wasteland, mand. Hvad sker der? Hvad fanden sker der? Mand, jeg har lige Hold sat... kæft, Jeg har de lige skud i sat, hovedet, jeg har mand. lige sat min lyd på fade mode, for at Ole kunne høre, hvad I siger i Teamspeak. Hacker de ikke? Jo, det er fucking hackers, mand. Vi har også alle deres navn. Fuck, man, de er sgu da syge i hovedet. Er en af de levende, kan vi bare? Jeg ligger død. Alle er døde. Jeg lever om et minut. Og jeg ved det, User Melly. joined Hvad your så, channel. Daniel? Hvad så? Ja, der er hackers